Hej med jer derhjemme. Så kommer den første video, som jeg ovre at lave hernede fra Thailand, og endelig flyttet hernede. Og i dag det er det helt perfekte tidspunkt at starte med at lave en video. Fordi i dag det er min kæreste 30-års fødselsdag. Og derfor så har vi lejet denne kajak. Og vi er simpelthen sejlet ud til en lille øde, perfekt sandstrand, som vi har helt for os selv. Og hvilken bedre måde kan min kæreste holde sin 30-års fødselsdag. Men jeg kunne faktisk godt tænke mig at snakke lidt om det her med at udleve sin drømme. Fordi at vi var som sagt på ferie hernede 2 gange. Jeg tager lige mine solbriller på, jeg kan ikke se noget. Vi var på ferie hernede 2 gange, og der blev vi simpelthen forelsket i den her ø. Da jeg var lille, der drømte man altid om sandstranden og ligge og slappe af hver dag. Og begge mine forældre er iværksættere og har arbejdet rigtig meget, og det har givet mig en god opvækst, men også et stort afsavn til at være sammen med sin familie, og derfor har jeg altid prioriteret meget, at man ikke bør arbejde hele tiden, men man også skal huske at slappe af. Og da jeg læste bogen 4 timers arbejdsuge, der vendte den totalt op og ned på mit liv. Fordi jeg fandt ud af, at det faktisk godt kunne lade sig gøre at udleve vores drøm. Det er utroligt billigt at bo hernede i Thailand. Så det kræver måske kun en fjerde eller en femtedel af de penge, som jeg skulle tjene derhjemme, hvis det var. Og det brugte vi jo simpelthen 2 år på at få betalt alt vores gæld af. Og jeg begyndte at få opbygget en online indkomst. Og 2 år senere, så er vi her. Og det har simpelthen været det hele værd. Min kæreste, der går derhen, nyder sin fødselsdag, tager sikkert en masse billeder. Hun elsker at gå og tage billeder, så desværre med, at man ikke har så mange penge, så kan jeg ikke give hende en stor fødselsdagsgave. Hun ønsker sig et godt kamera, så hun kan tage nogle gode billeder til vores Koh Chang-side, men det kommer nok senere. Lige nu, der nyder vi bare, at vi er her. Men jeg vil egentlig godt sige til dig, der er derhjemme, hvis du drømmer om noget lignende, det behøver jo ikke at være Thailand. Det kan være vidt forskelligt, hvad man drømmer om. Andre vil gerne bo i New York, i Sydamerika, eller hvad det måtte være. Men det kan alle gøre. Der sidder hun glad og tilfreds. Men ja, uanset hvad du drømmer om, så synes jeg faktisk, at du burde gå efter de mål. Det er overhovedet ikke uopnåeligt. De steder du drømmer om at bo, der bor der sikkert allerede folk i forvejen, som er født der, og derfor er det helt naturligt for dem at være der, og de drømmer garanteret om at være et andet sted. Og hvorfor skulle du også være i Danmark, bare fordi du er født der? Hvis du drømmer om noget andet, så se at komme afsted. Få lagt en plan. Find ud af, hvad skal det til for, at det kan lade sig gøre. Det gjorde vi, og det tog kun også 2 år at realisere de drømme. Og ja, efter at have været her i 14 dage, så er jeg fuldstændig overbevist om, at det var det rigtige. Jeg får selvfølgelig altid spørgsmål, bliver det ikke for kedeligt at gå og slappe af hver dag? Nej, det tror jeg faktisk ikke. Og hvis det gør, så kan jeg begynde at lave noget andet. Jeg skal faktisk lige se det sted. Nu kan jeg egentlig se, at der er faktisk nogle andre her også. Men lige hernede, der slutter stranden, og så går der simpelthen et lille stykke vand ind her. Og danner en stor sø. Et meget specielt sted, fantastisk sted. Jeg kan kun anbefale jer at være her. Jeg skal nok lægge et lille kort ind og vise, hvor det ligger henne. Der findes ingen veje, man kan komme ud på. Den eneste måde at komme ud, det er simpelthen ved at leje en kajak. Så måske det kan motivere dig til at komme afsted selv. Om ikke Thailand, så et andet sted, som du drømmer om. Så se at komme afsted med dig. Og så vil jeg egentlig bare slutte af med at filme den her lækre strand en gang til. Det her, det må man da elske, hva'?